så er det jul. Jeg flyver her, kigger ned på disse træer. Julepynten, den nærmer sig. Så er det jul, og jeg siger hej. Jeg er en fe, som holder ro og orden. Julen er en varme tid. Så er menneskerne, de hygger sig. Feen danser. Feens magi. Feen holder ro og orden. Skoven danser, for det er jul. Nisserne lever i skjul. Gårdnissen driller dem, så det kan få et lille klem. Så katten leger i skjul, for den glæder sig, for det er jul. Feen som synger, vi er her. Feen danser. Feens magi. Feen holder ro og orden. Feen giver glæde der. Flyver over byen lige der. Det er bare en julesang, som jeg synger på denne gang. Nu er det jul, for det er cool. Børnene leger lige der. Leger med sneen lige her. Feen danser. Feens magi. Feen holder ro og orden. Feen danser. Feens magi. Feen holder ro og orden. Så er der ro. Ja, julemanden har ordet. Det drejer sig om en par dage om en sag om en dreng, der hedder Emil, som er blevet slået ihjel, har jeg fået at vide, af en vampyrnisse. Det er jo ikke det. Så det er jo ikke det, vi normalt gør. Det er kun den sidste udvej. Så er der nogen, der har noget indvide? Ja. Jeg har hørt, det er gårdnæsten, der har ringet efter vampyrnæsten. Så hvad har du at fortælle om den sag? Jo, det er drejet sig om. Det var, at han gav os risengrød, og så besluttede vi så mig og min søn, og vi besluttede simpelthen at slå mig hjælp, fordi vi følger altså den gamle lov på bundegården, og på bundegården, der hvis nissen ikke får deres risengrød, der ved godt, det plejer at være til jul. Hvis de ikke får risengrød, så kan de enten forlade gården, eller vi kan slå mennesker ihjel. Og det valgte vi jo så at gøre, fordi han ikke kom med det risengrød. Vi blev skidesure. Vi var hundesulten. Vi gjorde masser af ting med ham, og vi trillede ham med nøgler, og sko og snørebånd, men han ville ikke høre. Han siger, han tror på nissen, men det gjorde han ikke, så vi valgte at ringe efter vampyrnissen, som så kom og slog ham ihjel. Ja, det var min sag på det. Så jeg har med god ret, så jeg føler det, som jeg har stået i min nissepapir, så er det det, altså. Ja, så. Men jeg kan godt se bagefter, at vi nok skulle have snakket med dig, julemand, eller nisserådet, før vi træffede den her beslutning. Så, ja. Så, ja, men ja. Ja, men her, der går det gennem julemanden og julemandens råd til sådan et møde her, før vi beslutter noget. Og jeg er lige kommet fra arbejde, så er det her. Så det er derfor, jeg er lidt på skidt fingre, hvis nogen spørger efter det. Så det er meget vigtigt, at frem er rettet. Så husker I. Jeg ved ikke, jeg har læst papirerne om, at Emil ikke har lyst til at give jer risengrød. Jeg ved godt, det er den sidste udvej for nisser. Og hvis de ikke får det, enten så bliver de sure, eller så slår de mennesker ihjel, kan de finde på. Men som jeg har sagt,
det skal gå igennem julemanden og julemanden og vores råd her, vores møde, for vi beslutter sådan en sag. Det er yderst vigtigt fremadrettet, at I lytter til det her og hører, hvad julemanden siger. Så fremadrettet. Ja. Så holder vi møde, for I beslutter, skriver til mig, eller ringer til mig, eller hvad I finder på. Og så tager vi stilling derpå. I vores dag slår vi ikke mennesker ihjel, for det er jo ikke gamle dag. Jeg ved godt, at men traditioner skal laves om. Så, men hvis vi slutter her på mødet, at for mig rette, så jeg kunne takke det i mig, og så holder vi møde og drøster, før vi slår. Og hvor er så det her menneske så hen? Er det blevet spist, eller hvad? Nå. Ja, det var straks værd. Som jeg har fået at vide af den her sag, så fandt politiet ham ude i laden død. Ja. Men nu har jeg hørt, at der er flyttet en ny til gården. Og nu laver jeg ikke flere numre. Hvis der er noget, så snakker I med mig, eller vi holder møde sammen med vores råd, så vi ikke beslutter, hvad der skal ske fremadrettet. Sådan er det. Ja. Så sådan er det. Slut. Mødet er hævet. Vi mødes alle sammen her efter jul. Så indtil videre. Glædelig jul. Mødet er hævet. Slut herfor. Og er nogen, der har nogle indviklinger? Ja. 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 Ja, men jeg har også snakket med ferierne, og de ved godt, de har jo heller ikke gået. Det var dem, der kom til mig og fortalte, at I har gang i noget. Noget med at slå det her barn igen. Det er jo ikke det. Det er jo i gamle dage. Nu er vi jo langt frem i 2024, og der slår man ikke bare mennesker ihjel for at slå dem ihjel. Nej. For så falder vores verden sammen. Hvis de får mistanke til, at det er os, der har gjort noget forbrydelse, så kan vi jo godt blive straffet for det. Ja, mennesker må ikke se os, både nisser, julemanden må det godt, men helst ikke. Altså, jeg ved godt, at der er voksne, der klæder sig ud juleaften, eller hele året, helt frem til jul. Men jeg er den rigtige julemand. Ja, og så har jeg nogle julehjælper. Ja, jeg arbejder både på Grønland og Nordpolen. Ja. Men det er mange, der bare tror, at julemanden bor på Grønland, men han bor kraftigt også på Nordpolen. Sådan. Ja, men fremadrettet, så holder vi de møder, og du slutter, hvad skal ske. I må følge efter den lov, der er blevet vedtaget sammen med julemanden her. Vi kan ikke bare gå rundt og slå folk ihjel. Det kan man simpelthen ikke. Nej, det er simpelthen bare. Ja. Så, men nu skal vi alle sammen være til sit, og vi ses jo efter jul. Og nu jeg skal hjem og have pakket masser af julegaver til alle børnene. Så, møder jeg jo.